er der, så kommer der efter den der tekst i bogen en del, der hedder og net, og så er der og, den del springer over, så er der en del, der hedder dag. Og den, de sidste to tekster her, er fra dag. Den her tekst hedder præposition i to ord. Inde ved siden af er to i færd med at prøve at blive til en for et øjeblik. Udenfor er eftermiddagen i gang med at sætte i løb et skridt ad gangen. Op gennem gulvet råber to til hinanden på hver deres sprog. På loftet har nogen gemt sig for nogen bag badeforhænget. Er en bruser begyndt at løbe af sig selv i samme retning som eftermiddagen ud af kontrol. Ude i opgangen falder de ned af trappen, hen over himlen flyver et fly. I den samme by er to i færd med at prøve aldrig at se hinanden igen. I køkkenet knækker en stemme midt over, nede på gaden kan ingen længere se hinanden. Ovenpå græder et spædbarn. Så er der stille, så begynder det hele forfra et andet sted.